Der er mange ting, der er innovative i inkubatoren, men selvfølgelig den innovation, den er baseret på anvendelse af 3D-finere. Det er den, der giver mulighed at formgive stolen helt anderledes. 3D-finere, den kan lige så meget som vores hånd. Så det vil sige, at man kan lægge det i et kop, ligesom en kop, og drikke. Og det skyldes meget fine sliser i 3D-finere, som giver mulighed at forskyde lidt. Og de her mikroforskydninger giver mulighed at lave det samme, som jeg gør med mit hånd nu. Stolen passer så perfekt ind, fordi den havde den, det var den her mulighed for at komme på verdenskortet som en designproducent. Det var muligheden for at være innovativ, muligheden for at skabe noget nyt, som jeg synes, det var vores berettigelse for at princippet gå i gang med at arbejde med stolen. Jeg tror, stolen har opnået den status, som den har som et ikon, og forhåbentlig også som en klassiker. Nu har den været på markedet i 6-7 år, og bevæger sig stadigvæk opad rent salgsmæssigt. Jeg tror, den er tidsløs i sit formsprog. Den har en meget fin anvendelse. Den er meget ergonomisk korrekt. De fleste mennesker sidder godt i stolen. Og så det har den bare et formsprog, som er, altså med sin tynde skal og sin lethed, gør, at den har en meget stor appeal og klassikerstatus. Det skal være en virkelig god grund til at lave en ny stol. Og når der kom den her teknik, som tillader at lave stol, som har et helt andet form, et helt andet komfort, et helt andet udtryk, så ved man, at man har et virkelig god grund til at lave én stol til i det her verden.